Godt, så vi skal spille et spil, der hedder Fri. Og det er et spil, hvor vi er fire på banen til at starte med. Den kan køres på kryds og longline. Det vil sige, at vi har to spillere, der starter med at sætte en bold i gang hver på samme tid. Når der så er en spiller, der vinder på halv bane, lad os sige, at den her bold den går ud, så er den bold, der er tilbage på den anden halve bane, den er fri på hel bane. Det vil sige, at den, der vinder den bold, råber fri, og det betyder, at den anden bold er fri på hel bane. Hvis det samme par vinder begge bolde, altså først på halv bane og så på fuld bane sammen, så får de et point og bytter plads. Alright?